Dette faldefærdige ferieparadis er fyldt med hotte anime babes og ligner umiddelbart enhver otakus våde drøm. Men der lurer konspirationsteorier lige under overfladen, og spillet er meget dybere, end man umiddelbart skulle tro. Det var egentlig slet ikke meningen, at jeg skulle have anmeldt Sanki Zero Last Beginning, men planer er til for at blive ændret, så here we are. Og umiddelbart så var jeg overhovedet ikke begejstret, men det ændrer sig virkelig hurtigt. Sanki Zero Last Beginning er et af de der spil, som der nok ikke er ret mange, der har hørt om, selvom det kommer fra dem, som også lavede Danganronpa. Man kan vel egentlig godt kalde det lidt af en skjult perle. Og det er en skam, for det er faktisk et rigtig godt spil, når man lige vender sig til det. Det er en underlig blanding af visual novel, historiefortælling og grid-baseret dungeon crawler. Oi, minna! Shin-iri-sama, 1-mei go annai da ze! 8 personer vågner op på en ø uden at vide, hvordan de er havnet der, og finder hurtigt ud af, at verden er gået under, og det er op til dem at genopbygge den og få menneskeheden på benene igen. Det viser sig så, at de er kloner, der genskabes, når de dør, og de har en levetid på 13 dage, hvorigennem de hurtigt ældes. Man får altså spillet dem som børn, unge voksne, midalderne og seniorer, hvorefter de dør og må blive genoplevet. Det føles super RPG-agtigt, i det der er stats, der kan forøges alt efter hvilket livsstadie de er på. Og det bliver derfor en genresammensætning, jeg nok egentlig ikke lige ville have forventet, men det fungerer rigtig godt. Der er 8 kapitler, man skal igennem, der hver især fokuserer på en af hovedpersonerne og deres fortid. Og man får dermed lov til at virkelig dykke ned i dem. Og det er her, at det virkelig overrasker med de voksne tabubelagte temaer. Der er både incest, kinky bondage og selvmord, for bare lige at nævne nogle ting. Det var imod al forventning, og jeg kunne heller ikke lade være med at udbryde, hvad, da jeg opdagede det. Grafikken er lidt svag, men det er ikke udslagsgivende, og man vender så hurtigt til det. Og musikken er også, som man vil forvente af sådan et japansk visual novel-spil. En ting, der dog er irriterende, er, hver gang man går ind i noget, en væg, en stol, et hegn, så udbryder figurerne fra skrækket, hvilket bliver irriterende at høre på længden. Der er virkelig meget at opdage, når man udforsker de her forskellige øer, der fungerer som dungeons. Men for det meste er det flavortekst, og nok egentlig ikke super nødvendigt. Men det er dog tilfredsstillende at se kortet sådan blive helt udfyldt med alt, man kan opdage. Man skal helt klart spille Sanki Zero for historien. Jeg var ikke super investeret i den til at begynde med, og gik ind i det uden nogen forventninger overhovedet. Måske undtagen jeg regnede med, at det bare skulle overstås. Men jeg blev virkelig positivt overrasket. Sanki Zero har virkelig været en solstråle historie for mig rent spilmæssigt, for jeg er virkelig blevet hooked på at spille det. Og hvis du er i tvivl om, at du skal spille, så synes jeg, du skal gå ind på PlayStation Network og downloade demoen. Det får 5 stjerner med herfra, så det er bare med at komme i gang. Aoi sora. Aoi umi. Umi ni shizunda biru. Hikari no kieta shingouki. Kono toumei de sumi wataru. Sekai no shumatsu no yona basho de. Boku no shumatsu wa owari o mukaeta.